Men her ankommer prinsessen og prinsen altså i krone 9 og stiger ud for at gå op til nytårstaklen. Prinsen og prinsessen bliver modtaget af hofmarskal Michael Ehrenreich. Og prinsessen er fuldstændig vidunderlig kjole, der glimter i nattemørket. Der var prins Joachim lige ved at få lavet ravage ved at træde på slæbet. Populært par. De er også meget, meget flotte, ser smukke ud. Og så vender de sig heldigvis lige om endnu en gang og vinker også ud til alle de mange mennesker, der står udenfor og gerne vil have et glimt af dem. Og her kommer så også kronprinsparet, kronprins Frederik og kronprinsesse Mary, over fra deres palæ. Kronprinsen siger ud først, og kronprinsessen går rundt om bilen og er sød til at vinke ud. Godt nytår. Kronprinsessen er smuk i en flot, flot rød silkekjole. Også de bliver naturligvis modtaget af hofmarskal Michael Ehrenreich. Og så vender de sig senevandt over mod også den udenlandske presse, som står derovre på den anden side og kalder begejstret på dem. Smuk silketaktkjole, som kronprinsessen er i, og så altså elefantorden i kæder. Smukt, smukt, smukt. Og så er alt klar til aftens vigtigste person i verden. Hendes Majestæt, dronningen. Smuk, smuk, grøn kjole, blonde kjole. Hilser dronningen på hofmarskal Michael Ehrenreich og vinker glad. Leder sig helt sikkert til at komme op til sine gæster. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.